Kommunerne har overholdt aftalerne med regeringen, og vi har holdt dem til punkt og prikke. Og det giver os et rigtig godt rygstød i forhandlinger med regeringen i de kommende år. Det er klart, at det er magtpålæggende for regeringen at føre en økonomisk politik med meget høj troværdighed. Det er afgørende for dansk økonomi, og kommunerne bidrager med et meget, meget væsentligt bidrag til den økonomiske politik. Så derfor der stiller det også i en betydelig stærkere position, at kommunalbestyrelsen nu har overholdt rammerne under et, og det giver så rigtig godt rygstød i forhandlingerne, som bliver meget vanskelige i de kommende år på baggrund af de meget snævere økonomiske rammer, der vil være lige så langt som øjet rækker.